Det er fint, du bløder, men lad være med at kaste på Instagram. Altså, jeg viser dig heller ikke billeder, hvis jeg har fået gonorré på Amager, vel? Hej, jeg hedder Veronica, og jeg kan ikke forstå, hvorfor det er så tabubelagt at have menstruation, når det er en så naturlig ting, og drenge specielt synes, at det er ulækkert. Så jeg vil gerne spørge jer i panelet, hvorfor I tror, at det ligesom er blevet så tabubelagt at have menstruation. Synes I, det er ulækkert? Nej. Jamen altså, jeg er jo slagter. Og rigtig slagter, det skal have blod på sengen. Så du synes ikke, det er ulækkert? Jeg er sgu lige glad. Altså. Jeg vil sige, jeg er faktisk mega fascineret af det. Da jeg først lærte omkring menstruationskoppen, der tænkte jeg, det her, det er fandme cool. Så begynder han. Nu begynder han. Jeg synes faktisk, det er en vigtig snak at have et forhold omkring den del. Altså, jeg siger ikke, man skal forstå samtlige cykluser og så videre, men bare det, man har en gensidig forståelse for, hvad fuck sker der lige nu? Hormonpumpe. Alt drysser bare ned, ikke? Det er måske også den alder, det er tabu. Jeg tror bare, for mænd, der er det bare en proces, og når man bliver ældre, så finder man ud af, at det er mere acceptabelt. Og jeg tror også, for de fleste mænd, jamen, altså, der er det måske bare lige det der at være sammen med en kvinde, der har menstruation, og så finde ud af, okay, hun er ikke djævlen selv imens. Altså, jo, det er hun også, men altså, forstå mig ret, det er ikke farligt, ikke? Men du er der, hvor du er nået til. Du kan godt have sex med en kvinde, der har menstruation. Ja, jeg skulle ikke så. Nu vil jeg da ikke trække vejret. Ah, okay. Ja, hvis du havde menstruation, hvad vil du gøre? Jeg vil i hvert fald ikke lave plakater og hænge mig op på mit lokale gymnasium. Det, der er tabubelagt, det er det der med, at lige pludselig så skal man have kastet billeder i hovedet af menstruation. Man skal se jer fribløder og alt det pis der. Altså, hold det for jer selv. Så du synes, det er lidt ulækkert? Du skal i hvert fald ikke have det op i hovedet? Jamen, altså, det er så meget. Jeg gider heller ikke glo på babybilleder, men derfor skal det da stadig være der, ikke? Så hvis man som kvinde taler lidt for åbent om det, så bliver man nærmest som feminist, på, eller? Man gør det, når man så nærmest skriger altså, til andre. Okay, I forstår det bare ikke. Her er min menstruationskop. Jeg tømmer lige vasken på min Insta-story. Dem, der kæmper for det, virker oftest sådan ekstremistiske. Som irriterende feminister, eller? Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Altså. Det er fint, du bløder, men lad være med at kaste på Instagram. Altså, jeg viser dig heller ikke billeder, hvis jeg har fået gonorré på Amager, vel? Det er jo det samme. Så Veronica, svaret her fra drengene lyder altså, at du nok bare må acceptere, at du er i en alder lige nu, hvor at, der er en masse hormonpåvirkede drenge, der ikke rigtig forstår det der med menstruation. Men med tiden, så lærer de det, og så bliver det helt naturligt.